og følger rammestrukturen, for jeg krammet på alle mine tanker, der snor, før en ny dag tror, må jeg selv disciplin. Jeg ser jo de nye generationer, de kommer ned der fra himlen. Fandme talent. Sindssygt rigtig talent. Jeg er helt målet, altså. Det er jeg altid synes, jeg rappede med dem. Jeg talte med dem, fordi de snakkede. Så jeg har altid haft den der rapper for det. Der er en historie, der starter, ikke? Jeg føler det ligesom at være med i Skate Uden igen. Man føler sig hip med drengene.